Hej. Velkommen til den her spøgelsejagt. Er der nogen video? Så i dag der skal vi over til Sigvagn og se om Det der er nogle spøger. spøgelser. Og der er sådan nogle ånder og sådan noget. Der er nogle meget sådan sindssyge historier om det. Så lad os komme i gang. Nu er vi inde på Sigvagn, og vi skal se om det spøger her. Ja, så nu skal vi simpelthen opdates nu. Uha. Jeg skal undersøge den her barnevogn her og se om... Der er jo en historie om, at der ligger en blodplet deri, fordi at der var en mor, som der dræbte sin baby nede i barnevognen. Det er ikke godt. At hun skal... Lave det grønlandske pindespil, der hvor faren han blev hængt. Ja. Uha, det bliver ikke godt. Godt, så nu prøver jeg lige at finde barnevognen. Den skulle være lige herovre, så nu prøver vi lige at finde den. Godt, så jeg burde være her lige om lidt over ved barnevognen. Man kan ikke så godt se mig, men det er fordi, der er så mørkt. Men jeg er lige om lidt. Godt, så nu går vi. Her er barnevognen, og der er blodpletten, hvis man kan se den. Shit. Jeg har det som om, der er nogen, der følger efter mig. Shit. Uha. Altså, man siger jo, at moren dræbte barnet i barnevognen. Hun flyttede ikke på hende. Hun dræbte bare i barnevognen. Og så dræbte hun sig selv, moren, fordi hun havde det så dårligt over, hun havde dræbt sit barn. Så hun dræbte sig selv, og så døde de begge to. Hej, det er mig nu, og jeg er simpelthen på vej over til der, hvor faren blev hængt, og det er sygt creepy det her sted. Altså, jeg har så stålpels overalt på min krop, føler jeg. Men vi er faktisk ved at være her nu. Ej, jeg ved ikke, om I kan høre på min stemme, jeg har sådan... Jeg er virkelig bange, men jeg kan lige sådan filme op her. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er simpelthen her, han har hængt sig selv. Shit. Ja, men jeg tror, jeg vil gå i gang med at sætte det grønlandske pindespil op nu, så... Godt, så nu skal jeg prøve sådan en ting, jeg ved ikke lige helt, hvad den hedder, men det er noget, jeg selv har opfundet. Det er, hvor jeg bare skal skrive de ord ned, der falder mig ind. Jeg skal skrive alle de ord, der falder mig ind nu i hovedet. Så jeg har noget papir, og så har jeg en blyant, og så skal jeg bare skrive alle de ord, der falder mig ind. Den her lommelygte, den er sådan lidt dum, så det er nok derfor, at den slukker og tænder hele tiden. Men lad os bare begynde. Jeg kan slet ikke... Det er så uhyggeligt, det her. Det er som om, der står nogen bag i mig lige nu. Det er sindssygt. Jeg kan skrive uhyggeligt. Godt, så Sigvagn. Dame. Baby. Kan jeg måske få et årstal på, hvornår du dræbte din baby? 1598. Hvornår dræbte du så dig selv? 1598. Kan du måske forklare, hvorfor du dræbte din baby? Fordi jeg var ved at dø af sult, og jeg var stresset. Okay. Okay, jeg har fået stillet det grønlandske pindespil op her. Det her, det er ja, og det her, det er nej. Som I kan se. Okay, jeg lyser ikke engang. Og det her, det er en lommelygte, så I lige kan se, ja, pindespillet. Der er sindssygt koldt herinde, men ja, nu vil jeg prøve at spørge. Er der nogen her på Sigvagn? Er der nogen til stede? Så giv mig et tegn. Oh my fucking god, Mikkel, er du der? Mikkel? Er der måske noget mere, du kunne fortælle? Hvor mange år er du og sådan noget? Mikkel, Hvad er der? Hvad sker der? Jamen, det var for sindssygt herovre. Altså mit pindespil, det væltede lige sådan med ja, og jeg kommer ned til dig nu. Det er helt sindssygt. Okay, jamen det er også helt sindssygt hernede. Det er det bare. Vi står til den her lommelygte her, fordi det lyser lidt bedre. Wow, det var mig.
shit, jeg fik et chok. Men det er helt sindssygt. Ja, det er det virkelig. Jamen, Jeg altså, har hvad oplevet er helt der masse. sket ved dig? Hvad er der Jamen, sket jeg havde jo det her papir her, hvor jeg skulle skrive alle de ord, der falder mig ind. Jeg fik et årstal på, hvornår hun dræbte sit barn. Det var 1598. Men altså, det er sindssygt. Jeg har søgt så meget stålhår, men altså... Same. Altså virkelig, det har jeg også. Ja, men altså, nu skal du lige høre mig. Altså, jeg stillede det der, grønlandske pindespil op, ikke også? Og så sådan, står jeg sådan, er der noget tegn? Og sådan, you know. Og så vælter ja. Og jeg står og vender mig om for at kigge, og så vælter den. Altså, jeg havde intet kontakt med den. Altså, helt sindssygt. Og så var det så der, hvor det var, at sådan, jeg... sådan walkie-talkie dig, fordi jeg kunne simpelthen ikke... Jeg fik et helt chok, da du gjorde det. Ja, men altså... Du råbte helt sindssygt ind i den der mikrofon. Det er sindssygt, det er sted. Altså, sejnvagn, det spørger. Vi er sikre. Du vil gerne lige sige noget. Vi vil ikke råde jer til at komme herop, fordi... Altså, det er sindssygt. Vi havde jo den der snor der. Ja. Og så havde vi barnevognen med blodpletten. I kan lige se barnevognen med blodpletten. Se, hvad Nikolaj har oplevet, men nu ser vi lige først, hvad jeg har oplevet. Ja, jeg havde jo oplevet den her blodplet her. I barnevognen. Jamen, det ser også bare... Ej, jeg får så meget stiv. Skal vi se, hvad du oplevede? Ja, du oplevede, eller hvad? Ja, og den væltede. Jeg simpelthen bare løbet fra det hele. Og så deroppe, der kan I se snoren, hvor han hang. Shit. Ja, jeg har simpelthen ikke lyst til at være hernede. Heller ikke mig. Skal vi ikke lige pakke sammen og så skrive? Jeg tror simpelthen, vi skal bare lige pakke vores ting, og så tage over i campingvognen. Jeg kan simpelthen ikke være her mere. Jamen, det kan jeg heller ikke.